Mit navn er Peter Mejlhed. Jeg er Tamas repræsentant her i Danmark. Min opgave er at rådgive og supportere vores forhandlere og vores slutkunder med hvilken type garn og i hvilken presser de skal køre med under vores forhold. Min baggrund for det er, at jeg har selv haft maskinforretning i knap nok 25 år, solgt presser og høstmaskiner til de danske landmænd og maskinstationer. Derfra har jeg min grundlæggende viden om den support, jeg laver i dag til vores kunder. I bund og grund så handler det om, at Tama som leverandør af crop baling system skaber værdi for vores kunder. Og det gør vi jo blandt andet ved at rådgive kunden godt og grundigt i, hvilke produkter han skal bruge, til hvilken maskine. Og hos nogle enkelte kunder er det også sådan, at jeg tager ud, når sæsonen er slut, tæller deres lager op, ser, hvad de har af crop baling system tilbage fra den her sæson, og hvilken mængde de skal producere i næste sæson, og derefter giver dem et forslag til, hvorfor nogle indkøb, hvorfor nogle produkter til de maskiner, de har. Udover at supportere vores kunder i sæsonen og før sæsonen, så har vi også hos Tama i konstant udvikling af vores produkter. Og for at kunne udvikle vores produkter, så er vi hele tiden nødt til at teste dem. Og det gør vi hos nogle kunder, hvor de har et vis antal forskellige maskiner, så vi kan teste nogle forskellige garn i sæsonen. Og blandt andet her ved Brødrene Thorsen er vi så heldige, at de har 20 presser her af forskellige slags i størrelser og til forskellige garntyper, så vi kan teste en masse forskellige garn. Og det er en vigtig opgave for os, for hele tiden fortløbende at kan være foran vores konkurrenter i, hvorfor nogle produkter vi skal have til vores kunder. Og det er også til gavn for kunden, vi tester ved, så han kan se, hvad er det i fremtiden, vi tror, hvad fremtiden den bringer, og hvad skal de ligesom lave deres strategier for det. Så det er en win-win for både kunden og for os.